Her i Wales er en mark meget mere end bare en mark. Rigdommen af det grønne land, den frugtbare jord og varierede klima betyder, at Wales er et ideelt miljø til produktion af kvæg. Fra de højeste bjerge til den smukkeste kyst findes der ikke noget bedre sted til produktion af det fineste, naturligste walisiske lammekød og walisiske oksekød. Med over 10 års erfaring i at arbejde sammen med landmænd, producenter og forhandlere, har Habeki Cymru Meat Promotion Wales haft succes med at udvikle og markedsføre walisisk kød på både hjemmemarkedet og i udlandet. Wales er stolt af at kunne tilbyde walisisk lammekød og walisisk oksekød af ypperste kvalitet. Med RGB-status har forbrugerne garanti for, at både walisisk lammekød og walisisk oksekød kan spores, er født og opdrættet i Wales og er blevet slagtet og forarbejdet på godkendte slagterier og opskæringsvirksomheder. Jord til bord-etiketten appellerer ikke blot til mangfoldige forhandlere og uafhængige slagtere. Den tages også ind af restaurationsbranchen over hele verden, hvor walisisk lammekød og walisisk oksekød serveres i nogle af de mest ansete hoteller og restauranter i verden. Men det stopper ikke her. Walisisk lammekød og walisisk oksekød har en udtalt mørhed, og den unikke smag er uovertruffen. Wales har en lang historie for traditionelle, dygtige landmænd og landbrugsmæssig arv. Og intet af dette vil være muligt uden den fremragende landbrugsdrift, der er involveret i opdræt af kvalitetskvæg. Så her i Wales er en mark virkelig meget mere end bare en mark. Det er begyndelsen til noget helt specielt.